Tusind tak for det, og rigtig hjertelig velkommen til alle sammen. I år er det 19. gang, at vi skal i gang med åbningen af Blomsterfestivalen. Det er virkelig blevet en tradition her i Odense, at vi her i starten af august får forskyndet, får forgrønnet vores gågader, vores pladser rundt omkring i Midtbyen med fantastiske kreationer af blomster. Det er virkelig blevet en tradition og en stærk kultur, der både viser, hvad vi kan med de grønne fingre her i Odense, hvad vi kan producere af blomster, og ikke mindst den ildhu og kreativitet, det kan blive sat op på. Så jeg er fantastisk glad som borgmester, at vi nu for 19. gang skal stå her igen og kan bevidne den tradition, som at vi har. Jeg synes, årets tema det er rigtig, rigtig velvalgt. Som vi lige har hørt, cycling, recycling. Odense er en cykelby med over 550 km cykelstier, som man kan benytte. Samtidig står vi også over for nogle udfordringer, der gør, at vi som mennesker skal tænke os rigtig godt om. Og noget af det, som vi skal tænke os rigtig godt om i Danmark, det er, hvordan vi forbruger, og hvordan vi skaffer os af med ting. Der er ingen tvivl om, skal vi bidrage til at lave et mere bæredygtigt samfund i Danmark? Skal vi bidrage til at løfte vores del af f.eks. FN's verdensmål, hvad vi faktisk i byrådet har vedtaget, vi gerne vil her i Odense? Og så håber jeg, at I alle sammen er med på det, når vi skal i gang med det. Så er det noget af det, vi skal kigge på, jamen det er helt klart vores forbrug. Vi skal kigge på, jamen kan vi ikke på en eller anden måde satse mere på kvalitet, forbruge lidt mindre, måske genbruge lidt mere, så er jeg sikker på, at vi kan være med til at løfte. Og jeg håber, at nogle af de tanker og refleksioner, de måske kommer lidt mere rundt, når man bevæger sig rundt i byen og skal nyde de fantastiske kreationer, der er skabt her på Odense Blomsterfestival. Vi er i gang med selve åbningen, og til det, der har vi fået rigtig fint besøg. Vi har fået besøg af klima- og energiminister Lars Christian Lilleholt, som meget velvalgt til dagens tema er kommet anstigende til Rådhuset på cykel. I want to ride my bicycle, I want to ride my bike, I want to ride my bicycle, I want to ride it where I like. Det er mig en meget, meget stor fornøjelse og glæde at stå her i dag og åbne Blomsterfestivalen. Det er 19. gang, som borgmesteren sagde, at der er Blomsterfestival i Odense. Og jeg synes, det er vigtigt også som klimaminister at understrege det ansvar, vi alle sammen hver især har for at tænke på vores jord og på at sikre, at den jord, vi giver videre til vores børn og børnebørn, den er i en forsvarlig stand. Det er Blomsterfestivalen med det tema, der er valgt i år, med til at understrege stort tillykke til Blomsterfestivalen. Det bliver nogle gode dage.